I dag er vi her med Flemming Christensen, præst i Vejle. Tusind tak fordi jeg må komme. Flemming han har fået nogle spørgsmål af mig, der omhandler de 7 dødssynder og omkring Flemmings syn på de 7 dødssynder. Det første spørgsmål lyder: konfirmanderne bliver undervist i de 10 bud, men synes du, at unge mennesker skulle vide mere om de 7 dødssynder? Ja, nu ved jeg jo ikke, om de konfirmanderne bliver undervist i de 10 bud, men det ved du selvfølgelig selv om, hvis du bliver undervist i dem. Jeg er faktisk konfirmander i Bredballe i år af 2 klasser, fordi der var en, der blev syg, så trådte jeg lidt til, selvom jeg ikke har haft det i 25 år. Jeg har faktisk aldrig undervist i de 10 bud. Altså, de 10 bud er jo i høj grad bundet til Gamle Testamentet, hvor det man kan kalde det dobbelte kærlighedsbud, du skal elske din herre, og du skal elske din næste. Det er jo Jesus sådan en samling af at sige, hvad er det at være menneske? Det er at forholde sig til sin Gud, og det er at forholde sig til sin medmenneske. På den måde får du identitet, og på den måde får du også respekt, både over for din Gud, men også over for din næste. Så det vil sige, at man er i et ubetinget afhængighedsforhold, men vi er her ikke bare for vores egen skyld, vi er her for hinandens skyld, for fællesskabets skyld. Og derfor så kan man sige, så er der selvfølgelig præster, der underviser i de 10 bud. Jeg har aldrig syntes, det gav specielt meget mening i den der sådan relativt kort tid, der er til konfirmandundervisning. Så derfor kan jeg jo egentlig ikke svare på det. Og de 7 dødssynder er jo ikke mindst i kraft af tidligere biskop Jan Lindhardt, der jo skrev en lang række bøger, men jo også sådan forholdt sig sådan principielt sådan til nogle filosofiske spørgsmål og nogle samfundsspørgsmål til, hvordan har vi vores samfund, og giver det mening at tale om de 7 sådan klassiske dødssynder der fra middelalderen. Er der noget i dem, som man måske kunne have godt af at reflektere over og forholde sig til i sådan den samfundssammenhæng, vi nogle gange befinder sig i. Så man kan sige, så langt så godt, at det er jo relevant at forholde sig til at sige, fordi de jo netop forholder sig til det med, hvordan agerer vi, hvordan er vi i forhold til vores medmennesker, hvordan er vi afhængige, og i hvilket omfang bliver tilværelsen til i kraft af andre mennesker, eller bilder vi os ind, at vi er solister og kun er her for vores egen skyld. Okay, tusind tak for det. Det var fordi, at vores præst, eller min præst, som jeg blev konfirmeret af, vi blev undervist omkring de 10 bud. Det var Birgit. Ja. Så jeg regnede også selvfølgelig med, at de andre også blev undervist i 10 bud. Ja, det kan du ikke vide. Det er jo godt nok. Det er fint. Ja. Og så vil vi gå videre til andet spørgsmål, som du også kommer lidt ind på måske. Er du enig med Jan Lindhardt i, at nogle af de 7 dødssynder nærmest er blevet til dyder i det moderne samfund? Ja, altså hvis en, som det er naturligt at trække frem, som har været en dyd, og vel i et vist omfang stadig er det er den dyd, man kunne kalde grådighed. Altså vi har jo levet i hvert fald i en periode, så fik den jo et vist grundstød der i 2008, da boligboblen i Amerika brast, og verdens finansmarked sådan for en periode smeltede ned. Men grådighed er jo en af de der dyder, hvor man siger, jamen det at tjene mange penge, det er jo blevet et ideal for utrolig mange mennesker. Det vil sige ikke så meget, hvad kan du gøre for samfundet, som nogen har formuleret, altså både en Churchill og en Kennedy, hvor man forholder sig til en relation og til et samfund, hvad du kan gøre, men hvor meget kan du berige dig selv, og gerne på fællesskabets bekostning. Og hvis man ser søndagsserie i øjeblikket, Susanne Biers serie om natportieren, jamen så bare man bliver rig, så er det ligegyldigt, hvordan man bliver rig. Og om det du handler med i virkeligheden forringer tilværelsen for ufattelig mange mennesker. Det ser man ligesom stort på, og det vil sige, at man fjerner enhver form for moral, fordi det er godt ubetinget bare at tjene penge. Det står selvfølgelig ikke alene, fordi det er selvfølgelig masser af mennesker, der ikke mener, at det er ubetinget godt bare at tjene penge, og ubetinget godt, selvom det går ud over andre mennesker. Så der er jo sådan et konflikt, altså sådan er det jo med alle de her ting. Altså der er jo ikke nogen, som man kan sige, hvor der ikke er mennesker, der ikke mener noget andet. Sådan vil det jo altid være i et moderne, pluralistisk samfund, som det vi lever i.
der er der jo synspunkter på alt. Derfor kan der godt være nogle hovedtendenser. Jeg vil også sige, jamen altså, der er nogle hovedstrømninger, og der er ikke tvivl om, at vi jo sådan perioden der fra midt-90'erne og op til 7-8, der havde vi en hovedstrømning, hvor individualismen blev sat i fokus. Det var det enkelte menneske, og det var det enkelte menneske, der skulle frem, og du skulle præstere noget, og du skulle først og fremmest også tjene mange penge. Det var en succeshistorie i sig selv. Lige pludselig var det vældig legitimt. Du har masser af perioder i historien, hvor det at være rig, det var noget, man ikke skiltede med. Det kan godt være, der var masser af rige mennesker, men man skiltede ikke med det. Og det vil sige, det var ikke en dyd, sådan bare at blære sig i gåseøjne og køre rundt efter den ene eller anden Porsche. Hvis man har set den der, altså jeg har set nogle få glimt, jeg har ikke set meget af det, men det er jo sådan alligevel et symptom, når fjernsynsudsendelsen laver udsendelser om milliardærerne, der flyder rundt i deres store lystjagter og bygger større og større hus og større og større lejligheder og kører rundt i den ene Porsche og dyre og guldmalet og jeg ved ikke hvad. I visse kvarterer i London. Ja. Så der kan man jo sige, der er det i hvert fald blevet en dyd at vise sin rigdom. Og sådan svinger pendulet i perioder, fordi så bliver det bare for meget, og så vender man sig lidt imod det og siger, har de nu også tjent dem sådan på ærlig vis? Præcis. Ja, det er ikke kun grådighed, men man ser blandt også med dyder, som for eksempel med hovmod, ja. Som der også ifølge nogen er blevet dyd med, at for eksempel hovmod inden for markedet, ja. Inden for det indre marked, altså med at også sætte sig selv på den højere i markedet, som du også kom ind på, med grådighed, ja. Og også visse andre. Ja. Men altså man kan sige, at nogle af begreberne lapper jo lidt ind over hinanden, ja. Altså fordi man kan jo sige, at hovmod er jo også er jo på et eller andet plan en disrespekt for andre mennesker, og at man positionerer sig selv og måske sine synspunkter og sådan nogle ting, og ser ned på andre mennesker. Altså det er jo, og det har jo sådan været klassisk, man kan sige, det er måske ikke så smukt at se ned på andre mennesker, men det er der selvfølgelig en del mennesker, der gør. Ja, det er fint. Påvirker de 7 dødssynder vores samfundsetik i dag? Altså, de 7 dødssynder har jo, kan man sige, har jo fået en renæssance. Fordi man kan jo sige, i masser af år, tror jeg ikke ret mange kunne nævne. De 7 dødssynder, det var ikke noget, der fyldte ret meget. Men de har selvfølgelig ligget som en underliggende etik. I kraft af det, jeg startede med at sige, nemlig næstekærlighedsbuddet. Altså det der med, at du lever i et tæt samspil, og at du har en ubetinget pligt også på at tage dig af din næste. Det er klart, der er de 7 dødssynder jo sådan modsætning, hvor man holder det op mod. Altså man kan sige, der er en rigtig måde at leve på, og der er nogle forkerte måder at leve på. Så man kan sige, indirekte har det jo spillet en betydelig rolle også i europæisk politik i ganske mange århundreder. Altså siden middelalderen og så op i 18 og begyndelsen af 1900-tallet har det spillet en betydelig rolle. Og så har vi jo sådan samfundsmæssigt bevæget os væk. Vi har bevæget os væk jo fra sådan kristendommen som en entydig påvirkningsgrad, og vi har bevæget os ud i et mere individualistisk samfund. Men et vis baggrundstæppe har det jo uden tvivl været sådan for, hvordan skal vi opføre os, og hvordan skal vi opføre os over for hinanden. Fordi for eksempel, altså man kan sige, du kan sagtens finde kulturer, hvor dovenskab ikke sådan være fint nok. Altså når man er i Sydeuropa eller i Mellemøsten, så ser du masser af mænd, der sidder og tænker, laver de nogensinde noget? og det er meget, meget fjernt, fordi det her, det er jo typisk også udtryk for sådan det man kalder sådan en protestantisk, nordeuropæisk kultur, hvor man skal arbejde, og man skal bidrage ligesom, til fællesskab. Jeg ved ikke, om du har hørt om ham Dovne Robert i medierne. Som ja. Men det var der jo også voldsomt stor forarvelse af. Ja, det er præcis. Og det er jo derfor, du også sådan i socialetikken, og sådan har du det stadigvæk,
ret og pligter, de følges ad. Altså, og det gør de jo også, sådan er de jo politisk i talesat, og det er det sådan set den dag i dag. At i mange år var der jo et program i radioen, der hed Min ret og min pligt. Og selv Socialdemokraterne, altså de seneste formænd for Socialdemokratiet, har jo vendt det om og siger, at du har først og fremmest pligt, og så har du rettigheder. Ja. Så der har man jo ovenkøbet skærpet den der pligtmoral. Så på den måde spiller det en bestemt rolle. Ja. Så vi har videre, hvem bestemmer, hvad der i dag er synd og i det moderne samfund? Synden har vi jo i et vist omfang fjernet. Altså, sådan moderne psykologi har jo i høj grad været med til at sige, at jamen, vi skal ikke gå rundt med sådan en synds- og skyldsbevidsthed. Så synd og skyld fylder jo ganske lidt i sådan en dansk kultur. Det er jo ikke det samme som det slet ikke er der, og at man også, eksempelvis med konfirmander eller med andre, taler om synd og skyld, nemlig, men det er jo mere på det der interpersonelle, i det der interpersonelle rum, at du gør andre mennesker ondt. Ja. Skoleelever gør hinanden ondt, hvis man mobber, og vi har en kronprinsesse, der står i spidsen for antimobning. Og det vil sige, at der sætter du jo indirekte navn på og siger, jamen der er nogle ting, hvor du i virkeligheden gør andre mennesker ondt, eller fjerner dem fra fællesskabet, eller hvad man nu skulle sige det, men i hvert fald gør, at de har en ikke så glad skoletid, som de måske kunne have, hvis man var bedre til at tage hånd om hinanden. Så man kan sige, at i den forstand, der spiller de jo bestemt stadigvæk en rolle i vores opfattelse af, hvordan vi skal behandle hinanden, fordi vi har på et eller andet plan, så ligger, uanset om man nu er kristen eller ej, eller forstår sig selv som kristen eller ej, så ligger det der næste kærlighed, det ligger også i sådan det almindelige DNA. Det er en del af det, altså sådan tror jeg de fleste vil definere sig, det er en del af det at være danskere. Vi skal alligevel også tage os af hinanden. Og selv superkapitalister vil jo ofte udtrykke sig på den der måde, at selvfølgelig tager man sig af hinanden. Så til det sidste spørgsmål. Det er ikke sikkert, du kan prøve at komme med et bud. Det er ikke et spørgsmål, som man rigtig kan svare på, for der er mange forskellige holdninger til det. Men hvorfor tror du, at 7 jyske museer er gået sammen om at lave en kunstudstilling om de 7 dødssynder i 2017? Ja, altså når det er 7, der går sammen, så er der jo en meget, meget pragmatisk, praktisk begrundelse for det, nemlig at det er dyrt at lave udstillinger, og museerne har ikke ret mange penge. Ja. Så det at samarbejde er en rigtig god idé. Og formodentlig samarbejder de jo med hinanden, fordi de også har billeder hver for sig, der er gode til at illustrere det. Men det er jo klart, når de overordnet beslutter at bruge det som tema, så er det selvfølgelig fordi, de har en overordnet overbevisning om, at de her dødssynder og de her begreber spiller en rolle, og de også spiller en rolle i et moderne samfund. Det er lige præcis det, jeg skulle til at komme ind på, fordi at med de 7 dødssynder, der må være en idé med, at det spiller noget i dag, hvis man laver en udstilling om det. Ja, ja. Altså, de må tro, at det er spændende, folk synes, det er spændende. Ja. Også på grund af, at de så måske er ved at blive dyder, mange af dem. Ja, ja. Men altså, det er derfor, at de laver det, fordi de gerne vil have nogen til at komme og se det. Det er klart. Det er derfor, de ved, altså, populært igen. De vil gerne skubbe til folk, men de vil også gerne have folk til at forholde sig jo. Til at sige, spiller de her dyder stadigvæk en rolle? Eller kunne vi have glæde af at forholde os lidt mere til dem? Og på den måde er de jo klart med til at bestyrke, fordi jeg tror det var Jan Lindhardt, det er der ikke tvivl om med hans bog, der for nogle år siden, der sådan trak dem frem igen, og for ligesom at sige noget om, altså historisk står vi jo, uanset om vi er også bevidste eller ej, så står vi jo på skuldrene af hinanden, og det vil sige, at vi er mennesker i sådan en historisk kontekst, og ikke sådan, at vi bare er det vores forfædre var,
men vi trækker også en historisk strøm med os, at vi er blevet på en bestemt måde, fordi vi har udviklet en demokratisk kultur, fordi vi har en bestemt religion med nogle bestemte normer i, fordi det er jo det religion har, altså man kan sige, religion er jo sådan et dobbelt begreb, nemlig både at du skal forholde sig til noget, der er mere end dig selv, og at du skal forholde dig til andre mennesker, at du er ikke bare for din egen skyld, det vil sige, at man bliver sat ind i en kontekst. Og det ligger der jo også i masser af politisk filosofi, og det er jo i høj grad også det, der sådan er styrende, men det er jo klart, at dem, der jo er mere norm, altså man kan sige, i dag er det jo ikke kirken, der er normdannende. Det ligger som et baggrundstæppe for mig, det at være dansk og dansk kultur. Men det er jo langt mere politikere og opinionsdannere, der er med til at sætte retningen på, fordi man kan sige, det er jo dem, der i virkeligheden legaliserer, hvor er grænserne, hvad er lovligt, hvad er ikke lovligt. Og på den måde flytter man jo også hele tiden grænserne, så man kan sige, at politikere spiller en relativt meget større rolle, end de måske selv er bevidst i forhold til, hvordan behandler vi hinanden. Ja. Og derfor, og hvordan i tale sætter vi, fordi man kan jo sige, man kan sagtens, hvis vi nu ser på et stort problemfelt, som de fleste danskere vil synes, og tyskere og andre, er et stort svenskere, og på den skyld et stort problemfelt, nemlig at der kommer frygtelig mange flygtninge. Og det vil sige, ud fra sådan en meget enkel kristen betragtning, det vil sige, at vi skal altid tage os af dem, der er svagere. Og flygtninge er svagere i en forstand. Ubetinget, det kan vi ikke diskutere. Og alligevel må alle jo sidde og reflektere på, hvor meget kan vi bære. Hvor meget kan vi bære på, at Danmark ikke bliver fuldstændig forandret. Fordi det er jo heller ingen, der ønsker. Og det vil sige, så begynder man jo alligevel at sige, jamen, at der er grænser for alting. Altså, der er også grænser for barmhjertighed. Sådan er det jo, fordi vi lever med hinanden, og Jesus havde jo det der billede, hvis du havde 2 skjorter, så giv den ene væk. Og det er der jo ikke mange, der gør. Så man kan sige, at vi kan have nogle meget, meget høje idealer, som vi kan have forskellige steder fra, men vi kan jo ikke bare omsætte dem. Og det vil sige, at vi har hele tiden nogle grænser, og derfor kan man sige, at der er ikke ubetinget barmhjertighed, der er ikke ubetinget kærlighed. Vi sætter også nogle rammer for, hvad vi tror, det her samfund kan bære. Og det er på den ene side økonomisk, og det er på den anden side sammenhængskraftmæssigt. Og det vil sige, hvis vores kultur risikerer at blive transformeret voldsomt, så vil der ikke være mange danskere, der synes, at det var noget, de sådan lige her og nu gik ind for. Så man kan sige, på den måde er der hele tiden sådan en tilspidsning af den slags problemer. Så når museerne gør det, så er det jo så tror jeg sådan overordnet, fordi man kan sige, begreberne er i spil, man ser dem udfoldet, og man ser også fordi sådan er et moderne samfund, meget modsigelsesfyldt tilgang til det. Fordi man kan også tage et gammelt begreb, det var jo sådan en, hvor man sådan holdt sådan skik på hinanden, altså det der hedder utrygt. Ja, sådan at seksuel afholdenhed. Og det gjorde man jo også ud fra nogle bestemte grunde, at for kvinderne var det jo en forfærdelig situation at blive gravid, fordi der var ikke noget, der hed abort, og der var ikke andre muligheder. Og det vil sige, at det var uden for ægteskab, du blev blacklistet i en eller anden forstand. Så derfor bruger man jo begreber, som man kan sige, i et moderne samfund spiller det en meget lille rolle. Og det er nok ikke det, folk føler som den største anger over. Eller det siger den måske overhovedet ikke rigtig noget længere. Det var det, jeg havde. Og tusind tak for din tid og dit svar. Ja, det var vældig godt.